Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er det tid til min første episode inde fra noget MCSG, noget survival game simpelthen. Og det er mappet Alaskan Village, og vi spiller sammen med en hel masse andre players her. Og ja, det er lidt tid siden jeg har spillet SG, så lad os se hvordan det bliver fra noob til pro med nogle episoder af det her. Jeg tror jeg går den vej derop, og så se hvordan det går. Okay, jeg kommer op på søen. Og så skulle der gerne... Er der kun en chest? Der plejede ikke engang være to. Og det er sikkert mega lang tid siden for det. Men i hvert fald så er det min første episode af SG. Og det er super fedt at spille igen, synes jeg faktisk, at det er. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skal snakke om. By the way, den her pack, den kan I ikke downloade, fordi at det er en privat pack. Inden I spørger, ikke download. No download for you. Lækkert. Jeg har bare ikke lige noget svær, så det er faktisk ikke helt så godt. Det ville være rigtig godt, hvis jeg kunne få et våben i hvert fald. Og det er faktisk mega lang tid siden jeg spillede med den her pack. Så det bliver sjovt nok. Der er en chest lige heroppe, tror jeg nok. Fordi hvad jeg kan huske, yes. Okay. I det mindste har vi et våben nu. Og der er en player lige der. Lad os se. Nice. Nice. First kill. Det er faktisk en vildt fed pack, den her. Det er helt glemt. What? Nå. Jeg bruger dem der. Hvad skal jeg få min mus? Nej. Fuck min mus. Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Prøv at se. Altså, jeg hader min mus nogle gange. Nogle gange så sker det der. Okay. Jeg skal lige fikse min mus herinde. Altså, jeg kan slet ikke bevæge min mus. Ham der er hack på, så han godt kan se mig, jeg var heroppe. Ej, det er løgn. Nice. Super. Okay, let's take this sheet. Wow, mit første game i sådan lang tid, og så får jeg alt det her stof. Hvad kan man ønske sig, altså? Det er jo sindssygt, det her. Jeg er allerede pretty stacked. Jeg kunne bare godt lige bruge en til diamond, så jeg kan lave diamond sword. Men jeg kan mindst lave iron sword. Så det tror jeg faktisk, jeg går ned og... Ej, det må I virkelig undskylde, det der. Mit Skype, det er ikke engang på ikke forstyrres. Ej, uprofessionelt. Der er en player der. Der er to player der. Nå. Jeg laver lige en flintens stiv. Ved du hvad, det der iron sword, det må vente. Altså, jeg vil hellere lige have flintens stiv nu. Ej, okay, det er løgn. Fuck, jeg var dum der. Jeg tror lige, jeg skal gå herhen og gøre det så. Jeg har lyd på det. Ja. Hvad der galt min mus? Oh my god, altså. Prøv lige at puste på den. Hvad fanden, altså. Altså sådan pust under den, jeg er ikke dum. Selvom det hjælper måske heller ikke, så er jeg måske alligevel lidt dum. Men yes, vi kan være videre her. Det lyder som om, der aldrig nogensinde skete der. Jeg skal lige passe på, at vi ikke bliver backstabbet nu. Okay. Det er meget. Okay, jeg har 10 arrows. Vi er faktisk rimelig godt kørende. Så det... Ej, det er en nice boot her. Hvordan ser det ud? Næh, det ser dejligt ud. Ej, jeg har bare ikke brugt den her pack i 100 år. Det er fordi jeg altid spiller... Hvis jeg overhovedet spiller noget, så spiller jeg altid survival. Og der bruger jeg altid default pack. Så... Men det her, det er næsten default. Jeg har bare lavet om på PvP-tingene. Prøv at de går herhen. Og så videre, og så videre. Jeg har ikke noget topic til i dag. Hvilket er lidt øv. Men ja. Det er hygge.
Jeg kan snakke lidt om min SMP. Hvad hedder det? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Okay, jeg har som sagt en SMP, der hedder Midicraft, og jeg har uploadet en video fra den her for i går. Uploadede jeg den. Så ja, det er faktisk, det var en ret god video, synes jeg selv, og jeg brugte en lang tid på den. Og der er kommet noget fint nok, altså der er ikke så mange kommentarer godt nok, men der er likes, og det er dejligt. Så men i hvert fald den SMP, den kører vildt godt lige nu, og det er bare mega hyggeligt derinde. Altså vi har lige fået lavet chicken cooker færdig, som jeg så i episoderne der, men og Magtic, han har uploadet, han har lige optaget 3. episode, tror jeg nok. Oh, wow. Så god er jeg heller ikke. Rolig nu, dreng. Det var ikke så godt. Chest. Ej, ad. Måske skulle jeg gå ned og backstab dem der, bare for at være klam. Skal jeg være lidt klam? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være lidt klam. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor de er hovedet henne. Fordi de er åbenbart stukket væk fra mig. Fed! Okay. Nej, okay. Jeg troede lige. Det var bare et blåt hoved. Jeg tror ikke engang, de løb den her vej. Ej, rip. Jo, der er en player deroppe. Rip mig. Er klar til at se Creepy, han dør? Er klar? Oh my god, Katniss. Ej, okay, så vildt var det faktisk ikke. Han havde Diamond Sword. Oh my god. Katniss! Ej, okay. Det var faktisk lækkert nok, det der. Nu kan jeg godt vinde, tror jeg. Lad os lige trash noget af det her. Det har vi ikke brug for, det der. Og jeg ved godt, at jeg lige smed en flinten stil ud med det. Det har jeg ikke brug for. Er det ikke noget med... Jo, okay, så broken. Det gør bare sådan her. Det føler jeg mig lidt mere safe ved. Så ja. Nu er der deathmatch. Fed. Nej, by the way, I må endelig skrive, hvad I synes om thumbnailet, fordi det er mit bedste thumbnail, synes jeg selv, og jeg synes, det er pisse lækkert. Hvad synes I? Skriv det. Tak. Yes. Okay. Der er ikke noget. God, jeg tror, jeg dør. Ellers så vinder jeg. Jeg skal være total nu. What? Det er en ven. Og han har sikkert ikke engang noget regen, ham der. Helt. Jeg kan faktisk vinde. Fuck. Og det her, det er first try recording. Det er rimelig vildt. First try. Yes. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det bliver faktisk meget spændende. Det lader som om, at jeg ikke har en skid. Nej. Hey! Okay. Jeg tror, jeg starter med at prøve lidt bue her. Som sagt, jeg har ikke spillet PvP i 100 år. Ja, okay. Ej, okay. Gap. Fuck, han er klam, ham der. Holy freaking god, han er claim ham der. Oh! Ej, okay. Come on, dude. Ej. Are you freaking serious? I guess yes. Oh god. Ja, okay. Nå, jeg vandt ikke engang det game. Han var sådan en rimelig klam bogspammer ham der. Så det... Jeg prøver faktisk at gå ind for en fight, men det gad han ikke.
Så I guess I'll see you in the next episode. Ja, vi ses i næste episode alle sammen. Hej hej.